godt at se dig, mand. Vi har savnet dig. Skide godt, du. Det har ikke været det, kan du tro. Nu bliver det alt sammen godt igen, ikke også, Egon? Bare vent. Mægtigt, ja. Og vi har en overraskelse til. Nej, for fanden, Kjeld, ikke nu. Du kan da tro, det er godt. Vi har selv fundet på det. Hold så kæft, Kjeld. Lad nu lige Egon komme ud først, ikke? Og få en pilsner og sådan. Vi tager hjem til dig. Ja, vi har ikke noget i huset i Yvonne. Bare roligt, det ordner jeg. Yvonne har jeg måttet tage, og det har ikke været let, kan du tro. Alting er blevet så dyrt med moms, og det er ikke til at få på klods mere. Det er kreditstramning. Jeg må tage mig af huset, gøre rent og lave mad. Og noget vejr, hunde. Og noget vejrbørg. Okay. Jeg synes, han sagde noget om en pilsner. Nå, 3 pilsner fra den kolde kasse. Jo, forstår du. Nu skal du bare høre. Ja, nu skal du bare høre. Ja. Vi har en plan. En rigtig plan. Ja, timet og målt op og alt det der. Skal se, jeg har den her. Værsgo, og vi har selv lavet den. Det var da mig, der fandt på det med bulldozeren. Så Børge, gå nu hen og lave lektier. Ja, pils af med dig, ikke? Det er skide tavle. Så. Hvad er det her for noget? Jo, ser du, cigarforretningen over i Smedegade har fået en ny indehaver. Skideri. Han er også begyndt med porno, forstår du? Ja, det siger, at han nogle gange har flere 100 kroner i kassen. Ja. Og hvis vi starter aktionen klokken 17.45... Hvor herre bevares. Hvad? For fanden, Egon, den er dødsikker. Ja, Egon, nu havde vi glædet sådan. Hvad skal vi så? Hvad siger I til at blive millionærer? Hvad? Jo, måske. Det er nærmest det, vi trænger sådan til lidt penge. Du kunne gå med over i Smedegade og kigge. Ja, så kan det være, at du måske alligevel... Sig mig, er I overhovedet ikke interesseret? Jo, selvfølgelig. Det er jo dig, der ikke... Har I ikke anden femøre og småsten i hovedet? Her kommer jeg med en stor sag. Den største, I overhovedet kommer i nærheden af, og så er I komplet ligeglade. Cigarforretning. Bevares. Men jeg kan selvfølgelig selv. Nej, Egon, for fanden. Nej, sådan var det sgu heller ikke ment det. Vi vil sgu gerne være millionærer. Ikke også, Kjeld? Det har vi jo prøvet. Det går bare aldrig. Men hold nu kæft, Kjeld, når nu Egon har en plan. Ikke også, Egon? Naturligvis. Selvfølgelig. Hvad er det, Egon? Nu skal I bare se. Skidt, det godt, Egon.